Hej og velkommen til Månedens Kaffe edition januar, som byder på en meget speciel espresso-blanding, lavet med 75% monsumet Malabar-bønner og 25% monsumet Robusta. Det er meget sjældent, at vi falder over monsumet Robusta-bønner. Og da jeg fandt den her for et par måneder siden, så slog jeg til og købte noget, som jeg vil bruge til en helt speciel espresso-blend. Kaffen er rimelig lysristet, som I kan se her. Men den specielle monsoon-proces gør, at der ingen syre er i kaffen. Jeg kører en ratio 1:2, som vi ser. 18 gram ind og omkring 6-37 gram ud, som jeg synes giver et super lækkert resultat. Resultatet bliver en kaffe, der bliver helt ekstrem blød, rund, creme. Se i øvrigt lige cremen på den her espresso, der kommer ud her. Og det unikke er, at der slet ikke er nogen syre, men blot masser af lys chokolade. Måske endda tættere på Summerbirds Amber chokolade. En karamelliseret hvid chokoladesmag. Fløjelsblød og måske lidt ristet hasselnødder. Monsoon-processen gør, at Robusta-smagen slet ikke er den Robusta-smag, du kan. Den giver blot et twist og noget fyld, som den normale Monsoon Malabar ikke har. Det er ikke den fyldigste espresso-kaffe, men den er sindssygt lækker i et rent espresso. En espresso macchiato, cortado eller en flat white. Så hvis du er til espresso, helt uden bitterhed og helt uden brændte noter, men bare helt blød, rund og lækker, så prøv. Jeg synes, den er virkelig lækker. Det er sgu en lækker espresso til at starte året helt blødt og rundt og lækkert. Vi ses.